kærester, I smukke dejlige mennesker. Jeg håber, I har det vidunderligt derude. I spurgte med meal prep, og nu får I en til meal prep på 1500 kalorier. Okay. Grunden til, at jeg laver den her video, er også for at vise jer, hvor meget man egentlig kan få for 1500 kalorier. Det er faktisk mange kalorier, hvis man bare spiser på den rigtige måde, ikke? Hvis der er nogen, der sidder ude og tænker, okay, Gustav, hvad er det for en grim køkken, du har lige nu? Ja, okay. Det er faktisk den køkken, jeg har på Malegade. Det gør, at den er grim, men den er lige ved siden af dronning Margrethe, ikke? Apropos det med at blære sig. Vi går i gang med først at lave grøntsagerne og chili con carne. Så tager vi vores porre her. Fabulous. Så tilføjer vi vores kød. Tilføj salt, når kødet er brunet. Last Christmas, I give you my heart. Nå, godt. Ved I egentlig godt, hvad tricksen ved at lave en god chili con carne er? Ved I det? Rebecca, du sparer mig. Nej, jeg hedder ikke. Nå, jeg hedder Rebecca. I skal altid tilføje mørk chokolade. Mørk chokolade, det er kunsten. Oh. Når du så har lavet den her lækre chili con carne, så kan du faktisk også godt tilføje en bouillon, hvis du gerne vil. Du kan også lade være, eller være. Så skal den altså bare koge i en cirka en halv time i svag varme. Så giver det endnu mere smag, endnu mere pikanthed. Den bliver mere fabulous, den bliver mere intens, den bliver bare... Wow! I love it. Den her tærte, den er mega nem at lave. Bagefter skal man virkelig arbejde med den, så den bliver sådan lidt blød. Du kan bruge alle de muskler til noget, eller? Når man laver sådan en tærte, så laver man virkelig brug sin fingre, så det er en god 3-4 derude. Vi skal altså i gang med at lave den her super lækre kylling. Nå, ind i blomkålsprisene, vi tilføjer salt. Og her tilføjer vi så også lidt hvidløg. Så er vi altså færdige. Vi starter med morgenmad, en super lækker pandekage med en halv banan og der ligger sirup fra Bodylab. Bagefter så skal vi have lidt agurk, lidt gulerod med lidt hummus og dejlig æble. Til frokost så får vi altså en grøntsagstærte med noget kylling, der er stegt i karry og lidt hytteost. Som en super lækker lille dessert som en måltid, så får vi en super lækker brownie, der er baseret af sorte bønner. Og vi topper den med lidt skyr, der er blandet med proteinpulver og mørk chokolade og sirup, som der også er light. Til aftensmål så skal vi have chili con carne, og i stedet for ris, så har vi erstattet det med blomkålsris. Om aftenen, når vi bliver lidt sliksulten, så skal vi selvfølgelig have en lille proteinbar for ISIS. Det handler ikke om at undvære, det handler om at finde nogle sunde, lækre alternativer. Og mange af mine klæder, de tænker bare, wow, okay, hvordan har jeg tabt mig? Hvad spiser brownie, jeg spiser pandekage. Jeg er specialist inden for at lave mad. Sidder du ude og tænker, Gustav, kan du ikke lave det? Skriv det på kommentarfeltet, så kan det måske være, at jeg gør det næste gang. De her videoer, dem laver jeg udelukkende, fordi I beder mig om dem. Så husk at like, husk at kommentere, har du brug for at blive sundere og bedre ud af dig selv. Og hvor du både gerne have en motivator, men også have en, der er pissegod til at lave mad. Udfyld kontaktformularen på min hjemmeside, og lad mig fortælle dig nærmere om mine online forløb. 2020, det skal være dit år, min skat, for du fortjener kun det bedste. Mwah! I love you!